Tak, herr formand. ALDE-gruppen har meget længe ønsket, at EU's budget ikke blot skulle give tilskud, men også kunne fremme bestemt politik gennem lån og garantier og gennem nye finansielle instrumenter. Det har vi faktisk arbejdet for igennem mange år, og derfor er vi rigtig glade for den meddelelse, der er kommet fra kommissionen. Der er rigtig mange gode tanker, og jeg synes, det er værd at minde om, at vi i den europæiske investeringsbank har en ægte succes, ægte europæisk succeshistorie. I disse vanskelige tider er det godt at minde hinanden om, at det har vi også nogen af. Vi skal skaffe mere kapital til at udføre projekter inden for så forskellige områder som forskning, innovation og transportinfrastruktur. Det er altså meget forskellige områder, hvor man faktisk kan rejse penge via markederne ved hjælp af EU's budget. Og vi, som mange har påpeget, på den måde kan få en langt større positiv effekt på vores konkurrenceevne, på vores vækst, på vores beskæftigelse. Og det er jo til syvende og sidst det, det handler om. Kommissionen foreslår en meget bred vifte af instrumenter, og kommissionen har i den grad fat i noget rigtigt, men dermed ikke være sagt, at de nye finansielle instrumenter kan erstatte tilskuddene, kan i den grad sænke beløbene på EU's budget, og det har kommissæren jo også understreget. Og jeg vil også understrege det eksempel, vi har med projektobligationer, hvor vi nu har vores pilotprojekt i gang, og det er jeg glad for at høre, hvor EU-garantier vil gøre det muligt for store transport- og energiprojekter at finansiere sig billigt på lånemarkedet gennem udstedelse af obligationer. Et sådan lånemarked eksisterer i dag i USA, hvor pensionskasser og andre institutionelle investorer kan placere deres penge i infrastruktur og dermed have en sikker, likvid placering med et rimeligt afkast. Det er tanken med pilotprojektet, at vi jo kan teste, er der en interesse for sådan et marked i Europa. Man kan løbe det i gang, og i løbet af en årrække, ja, så vil vi måske have sådan et marked på linje med USA, sådan så vi kan komme ud over det problem, at statskasserne er tomme, og der ikke er mulighed at få finansieret transportinfrastruktur via statskasserne. Men det er ikke alle typer projekter, som vil have den, så der skal stadigvæk være tilskud. Samlet vil jeg sige, at vi bakker varmt op om kommissionens forslag. Det er en begrænset udgift, der er på EU's budget, og der er ikke risiko for, at vi kommer til at hæfte for yderligere penge, end dem, der er afsat på budgettet. Så det er bare sund fornuft, det her. Tak, herr formand.